Har du dit eget regulatorsæt, så er det vigtigt at vide, at det løbende skal vedligeholdes. Det her det er det, der giver dig luft under vandet, så det er super vigtigt, at det altid fungerer. En gammel tommelfingerregel sagde, at man skulle have det serviceret en gang om året, eller efter hver 100 dyk, hvad som kom først. Nu er der mange producenter, der siger det hver andet år. Derfor er det vigtigt lige at tjekke, hvilke mærker din regulator er, og hvad anbefalingerne er. Hos os servicerer vi alle mærker og regulatorsæt, og vi skifter delen ud derinde med de originale servicekit til de forskellige mærker. Det, der sker, når vi får et regulatorsæt ind, det er, at vi skiller det hele ad. Vi tager alle metaldele og putter et ultralydsbad, så det bliver renset. Vi tager og skifter alle pakninger, o-ringe, filtre ud med de originale servicesæt. Samler det hele igen, tester det, og så er det parat til at komme med ud på de næste dyk, hvor du gerne skulle have frisk luft på alle dybder.